Hej Marie, du har lige været med til at vinde jeres første kamp i Ekstra Bladets skolefodboldturnering. Og det gik godt. Ja. Du scorede også selv 3 mål, så du har en stor andel i sejren. Ja. Hvis du selv kan sætte ord på, hvordan synes du så kampen det gik? Jeg synes kampen gik sådan set meget godt, og jeg synes at selvom der er en masse der ikke går til fodbold på vores hold, synes jeg alligevel det gik godt, og vi fik spillet godt sammen, og vi roste hinanden og sådan noget, det synes jeg også var fedt. Og så var vi lige i starten, så havde vi lidt nogle kvaler, hvor vi der stod 2-2, men så kom vi heldigvis foran igen. Så. Nu fortalte jeg, at du havde scoret 3 mål, så du regner vel egentlig med, at du synes spillede en okay kamp. Men hvis du selv kan sætte ord på din egen præstation. Ja, altså, ja, jeg synes egentlig også, at jeg spillede fint. Altså, sådan, det, altså, ja, det, jeg har altid svært ved at sige sådan noget, men ja. Ja, jeg synes, jeg spillede fint. Og det synes jeg også, alle de andre fra holdet gjorde. Nu har jeg jo hold, hvor det kun få af der spiller fodbold, og hvad hedder det, men hvordan tror du, at jeres videre chancer er i turneringen her? Altså, jeg synes, det er blevet sjovt at spille, så jeg håber, vi kommer lidt videre, men altså, der er rigtig mange gode hold i København også, og ja, så vi må se, at det er sjovt at spille, og det tror jeg også, at det er det, jeg synes, det er også. Du skal i hvert fald have held og lykke med